Halløj, alle mine dejlige freaks. Så sidder vi endnu i gang herinde på min server. Og jeg vil som første til at starte med videoen, ligesom de andre gange, sige mange, mange tak til de sidste fem, der har været med til at støtte serveren. Tak for jer. Det er jer, der holder EventyrCraft åben. Men i dag, så skal vi altså spille ind på Fortopt. Og IP'en den er i beskrivelsen, den er også deroppe i hjørnet osv. Så hvis I gerne vil spille sammen med mig herinde, så kan I altså join den server. Yes. Og så skal vi lige høre, kan vi få 40 likes på den her video. Det kunne være mega nice, hvis vi kunne få det. Så jeg så bare har nogle små skattebasser derude. Ja. Så men velkommen til Fortabt. Goddag, Molle. Yes, har vi det godt? Ja, vi har det godt. Woo! Det er faktisk i dag er sidste dag, man kan købe selv noget billigt. Nå. Den her video, det er take 2. Desværre. Fordi at... Sådan er det lige. Af en eller anden grund, så åbenbart glemte jeg at trykke stop på optagelsen. Og da jeg så bare slog computeren, så blev filmen korrupt og... Bleh. Så det er bare opkast. Så det blev desværre ikke rigtig til noget. Men vi kommer sådan lidt til at gennemgå noget af det samme som sidste video. Fordi at da jeg kom i sidste video, ville tage det med elevator ned her. Dunk underground. Tak for det. Der var lige en, der skriver en eller anden, jeg skal ikke gøre. Da jeg kommer ind sidst, så var der et eller andet forfærdeligt galt med min farm. Alle mine demser er jo forsvundet. Jeg fatter det ikke helt. Jeg forstår ikke helt hvorfor. Og så har jeg fundet ud af nu her, jeg tror jeg ikke, jeg havde den lys nok. Så jeg lige prøver at sætte lidt lys her. For at lige se, det er sådan, der er nogle af dem, der ikke lige vokser. Sådan den der også. Hvorfor, det ved jeg virkelig ikke. Og der er en eller anden, der spammer mig lige nu med beskeder. Det er belastende, mand. Så, yes. Men det har vi fået fikset nu, han har sagt. Eller det fik jeg så fikset i den video, der kommer op. Og så tager vi lige og ser her. Så herinde, der har vi også fået fikset i den ene side nu her. Vi har fået vandmeloner herover. Vi mangler stadig den her side herover. Og vi mangler det herover. Så det gør vi lige gøre lidt af det sidste i videoen eventuelt, hvis der er plads til det. Men jeg tænker lige, at vi starter med at lige tage vores Diamond Axe her. Og så skal vi altså lige have alle de her pumpkins. Sådan at vi kan... få en dejlig god farm. Eller ikke en farm, en dejlig god høst hedder det. Det kunne være lækkert nok. Sådan der. Godt. Og bum bum bum. Det går simpelthen sindssygt hurtigt med den her øks. I love it, man. Jeg håber aldrig nu sådan går i stykker. Slash fix. Ej, jeg snakker med at abuse. Så må vi finde en hvad hedder det, sådan en armbold og prøve at fixe den på en eller anden forsøg. Godt. Men der er lige to ting, som vi skal kigge lidt på specielt. Fordi at der er altså en donation her. Det er så anden gang, jeg åbner den. Fra SugarCat. Og der er sådan noget diamanter. Det er nice. Så kan vi lave vores egen diamant ting. Vi har en psykopat pickaxe efficiency 5. Unbreaking 3. Fortune 3. Ja! Og så har vi... Det er det, så går lige min egen. Men og så har vi nogle banner her. Og dem ting, vi skal prøve at lige lege lidt med. Hvis nu vi lige tager vores elevator. For der er ikke lige så mange pladser hernede, desværre der ikke. Vi tager lige min elevator her. Og skal se, jeg tror faktisk, jeg er guard mode lige nu. Det er egentlig, jeg tænker mig om. Det skal vi lige slå fra. Men vi sætter lige der først. Jeg tænker lige godt sådan lige her. Smid det her. Og hvad siger det? M-O. LLE, hvad siger det? Det siger Molotov. Hey! Åh, oh, det er mega nice det der, mand. Så er der banner, mand. Der er banner. Mange tak for dem. Det er så nice af det. Så nu kan man sådan endnu bedre... Okay. Man kan ikke helt se det. Men man kan i hvert fald bedre sådan... Det er Molotov, det her. Det var sgu rigtig længere frem, faktisk. Kan vi gøre det? Så man sådan bedre kan se det. Vi hiver lige en tak frem af. God. M. O. Jeg håber ikke, der kommer en eller anden, der snupper et buks der, så bliver jeg lidt pisk. M. O. L. L. E. Mange tak. Mange tak. Godt. Hov, så skulle det så lige være... Ah, come on. Så skal jeg se, at det kan være 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, vi gør bare sådan så. Så M. O. L. L. E. Bumsi.
Og så går vi lige herhen, og så skriver vi flashguard. Nej, nu er den aktiveret. Ej, du har den deaktiveret. Okay. Det er fordi, jeg ikke har aktiveret nemlig tid, da jeg skulle fjerne skiltet, fordi... Nu er det til at fjerne, så jeg kunne vise det igen. Havde nok redigeret, at man ikke fungerer. Men sådan er det nu desværre en gang. Men jeg tror faktisk, det her kan det passe til episode 33, for tabt det alligevel sindssygt. Helt op på 33 episode. Jeg synes faktisk, det er godt gået. Godt dig selv på skulderen. Yes. jeg synes egentlig, det er mange episoder. Og det er lækkert, så her er der sats på, at vi også når op på 100 en gang. Altså, det er for tabt længe at leve, ikke? Nu for tabt kørt cirka, er det ikke halvanden år eller sådan en stil? Og still going strong! Vi sidder nu her, hvad er den? 20 over 3, vi sidder 32 ind. Vi kommer nok til at toppe omkring 45 spillere i dag eller sådan en stil. Hvis ikke man siger for højt, så... Ej, nu skal jeg ikke være for meget asshole, men lige pt, der er vi lige blevet større end strandet, sådan. Eller jeg ved ikke, om vi blev større, det er vi nok ikke, men eller, ja, et eller andet. Men vi har i hvert fald tit højere spillerantal end dem. Så rip det nye strandet 2.0, det blev ikke taget så godt imod. Nå, det kan være, at de får det gamle strandet igen lige pludselig. Jeg har lige min hoe her. Goddag, bitte hoe. Så tænker jeg lige, at vi lige fikser den side herover. Ja, skal vi se, den her skal lige op. Så skal vi lige fikse den der. Den der skal også op, ned. Bum. Den der skal vi så også lige have sådan en lille kærlig omgang. Nej, det skulle den så egentlig ikke. Godt. Og så hover vi lige her. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Godt. Så den her, den skal faktisk hoppes på. Sådan der. Så tager vi lige den der. Bumsi. Godt, så er det noget med, at vi fjerner alle de her ting. Godt, den her, den skal også sådan lige bygges ordentligt op der. Så nu er vi rent faktisk ren jord, sådan nogenlunde i hvert fald. Var det også, var det groft det her? Det var det ikke. Okay. Nu skal bare lige se min store masterplan her. Vi skal have en her, de går ind over der, så den der, den skal gå derhen. Ej, den her skal gå derhen. Så skal vi lige hoppe lidt her. Kom så. Yes. Der og der. Det burde i hvert fald være sådan mest optimale farm design, tror jeg. Så skal vi lige have lidt flere seats. Og jeg tror lige, vi tager lidt flere. Hvad havde vi lige flere i kassen her? 10 styks. Er det nok? Is it enough? Hvem ved? Ej, jeg tror måske, det er nok i hvert fald her indtil... Eller er det? 7 igen. Det er mere end rigeligt. Den skal jeg ikke have. Sådan der. Godt. Så har vi egentlig det. Så mangler vi også lige herovre. Der kan vi så lige smadre dem der. Her kan jeg se. Så får vi lige lidt meloner af dem. Så vi forhåbentlig har nok seeds. Smadrer lige alt græsset her. Bum, bum, bum. Den her skal også smadres. Og lægges igen. Det der skal smadres godt. Og så bruger vi lige vores hoe herinde. Sådan der. Fordi det er sådan rimelig vigtigt, at vi har en god farm, må man sige. Sådan der. For ellers så tror jeg så ikke, kommer vi ikke op i tilbage igen, når det udkommer. Det bliver sådan rimelig umuligt. Så det er sådan, det er rimelig vigtigt. Og det kan man ikke, nej. Men er det egentlig ikke... Hvorfor? Jeg har allerede 10 her. Why you do this, Molle? Godt, vi tager lige og kigger lige her. Jamen, det er nok med 10. Det er det ikke. Vi mangler bare lige én. Vi skal lige blive nødt til lige så meget. En vandblom så her. Bumse. Og så laver vi lige en enkelt om til. Se, smukt! Beautiful! Og der er en masse af lys herinde, så jeg tror ikke, vi behøver at proppe noget der. Sådan der. Smid dem der. Ind. Sådan. Og smid vores hoe ind. Og så er vi ved at være done med det, faktisk. Jeg kan se, den er allerede spawnet ny der, så det er bare beautiful. Jeg tror faktisk, måske vi skal have det der fikset. Det kan være, at vi gør det i næste video.
at vi lige kan kigge på det. Okay. Jamen, så tager vi lige og skal vi se, hvis vi lige går ind i vores rum her. Fordi vi har lige tre af de her pack keys igen, eller hvad man kalder det. Her er kitpacker. Og jeg tænker, at dem skal vi lige have lov til at bruge også. Så lad os sige 3, 2, 1. Hov. Ej, come on. Sådan der. De andre kitten. Nice nok, nice nok. Vi prøver at tage et mere. Foxy, ja tak. Okay, nu tror jeg lige, nu bliver det lidt for meget. Ikke for meget, men jeg bliver nødt til at lige smide det her ind. Fordi hvis nu vi for eksempel får Kit Snape, så fylder det alt for meget. Boom, siger. Så vi tager den sidste her. Kan vi få noget? Altså, jeg vil gerne have Molly Epic igen, ikke? Det går mega nice. Så vi tager lige en Molly Epic. 3, 4. Forkert vej. 2, 1. Åh, det blev Kit Snape. Nice nok. Der kan sige, det var vigtigt, at vi lige fik det hele ud der. Godt. Vi tager faktisk lige, når vi så lige fik det. Nu skal jeg lige se her. Hvad er nu, vi har herinde? Jo, det er herinde. Vores potionrum her. Og der tænker jeg faktisk lige, at vi har allerede det her, og vi har sådan alle de der ingredienser til. Skal se, der. Yes, det her, hvor vi har alle de der ingredienser til. Og så her er der sådan, kan vi lige smide de andre ting der. Bum, bum, bum. Jeg tager faktisk lige den der. Og så den her, den kan vi lige placere et sted, så vi får en brødstand mere. Sådan der. Godt så. Men sidste episode lavede faktisk vi, eller det er den, der ikke blev til noget, der lavede nogle water breathing potions, så ja tak. Så faktisk nogen, der ved Speed 2 og Strange 2, hvordan laver man det? Hvis du ved det, så må jeg gerne skrive det i beskrivelsen, fordi der er blevet sådan en kommentar. Så kunne jeg godt tænke mig på at lave sådan nogle potions. Men jeg tænker nu, der fnubber vi lige sådan en her. Så vi er usynlige. Og så skal vi se her, Filippinto i knockback. Og så ser ud som spriktræ. Så vi tager de to her, så tager vi sådan i midten her. Og så tager vi lige lidt feed her. Så tænker jeg lige, at vi skal ud, så vi ikke kan finde nogle spillere, vi lige kan troll lidt. Og slå lidt på dem. Skal jeg lige slå lidt på dig, Marker? Godt. Så jeg er fuldstændig væk. I'm totally gone. Og det er altså ikke vanish, jeg er ikke, så det er ikke sådan abuse, eller om man skal kalde det. Ikke den her gang i hvert fald. Jeg kan godt lide nogle gange. Det er altså nogle gange, hvis at sådan nogle folk er sådan lidt usikre på, om for eksempel, om de har knockback eller andre, så kan jeg godt lige finde på i vanish bare lige at slå på. Hvis de sådan har fået nogle, skal man sige. Hvad hedder sådan noget? Hvis de er blevet detected for knockback, så nogle gange, så kan det godt være en fejl, som jeg har sagt. Så nogle gange så er det bare sådan lige, nå, det prøver vi lige, så går vi lige over. Giver dem lige et dask. Lige give dem high five med knytnæven. Og så ser vi, om vi lige kan fikse dem. Så du skal lige løbe ud over, Marker. Simu, så løb. Yes. Godt. Ej, jeg mangler også lige noget speed her, gør jeg. Åh, come on, man! Come on, nej! Ikke ind i! Så smutter han bare, man. So freaking close, man. Så, nu kommer en der. Godt, vi skal lige om bag ved ham her. Og så... Come on! Vambær, kom så! Du skal lige have et smæk i røven. Kom så! Kom så! Ej, jeg kan ikke engang se mig selv. Kom så! Ja, yeah, kom så. Ja, yeah, du skal det. Du easy er der. Du easy at slå med pinden. Jamen, for fjern da. Så den eneste, der er der, han løber bare lige nøjagtigt uden for min rækkevidde. Jeg skulle have haft det der speed 2, mand. For fjern da. Kan I så komme med det, gutter? Kom med noget speed 2 til mig. Trolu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 l
Så er det skismække nemt. Hvor i verden de har gemt sig hen. Ej, der kommer en. Ej, så misser jeg ham. Ej, det er simpelthen dumt, er det. Come on, please. Løb ud igen.
Ja, et skrille PvP der. Du skal ud nu. Du skal ud. Det kan jeg mærke. Yes, du skal ud i du skal ud i PvP. Men ikke de andre. Ikke de andre, nej. Du skal PvP her. Det har jeg kættet af det, mand. No! Okay. Der kom han en mand af kirke lige ind. Kom så ud. Løb ud i unsafe. Come on. Please. Please. Kom nu, mand. Oh. Ej, så løber den forkerte vej, mand. Jeg har faktisk overvejet, har jeg. Du skal kigge på ham der. Du skal kigge på ham. Nej, det må du ikke. Nej. Jeg har faktisk overvejet, jeg selv sidder sådan her på det seneste. Så har jeg set en hel del, skal man sige, hacker-videoer, om man kalder det. Eller ikke hacker-videoer. Undskyld, det var forkert sagt. Jeg har set en hel del videoer omkring... Jamen, så tager han selv en, mand. Ej, så tager han det her, og så teleporterer. Okay, det tror jeg lige, vi skal have fikset. Vi skal lige have sådan en neutral halløjsa kommando på. Nå, hvad hedder det? Der fik vi lige bug abuse med, om kigge, kalder det. Ej, men jeg har lidt overvejet, jeg kan ikke kan se mig selv nu, men jeg har lidt overvejet, fordi jeg har set sådan en anden, der har lavet sådan en del, hvor han sådan, de fanger hacker. Og der døde min mus. Ej, hvor er det dårligt. Hvor er det rip, mand. Nå, men jeg har set sådan en del andre, der har lavet sådan nogle videoer, hvor de troller, eller de ikke, men de, han har sagt, de tager ligesom folk med på deres rejse til at finde hacker. Så når de sådan undersøger folk for hack, så tager de ligesom folk med, og man kigger... Og så videre, og så finder man ud, okay, her er man en hacker. Og når så man finder ud, okay, personen hacker, så siger man ikke bare slash, han har sagt ban og så videre. Men så gør man det geniale, at så laver man alt muligt lort med den her person, så han bliver fuldstændig forvirret, ikke ved, hvad der sker, og ting forsvinder fra hans inventory, og jeg ved ikke hvad. Og så til sidst, selvfølgelig giver et band. Så hvis folk godt kunne tænke sig det, så må I også gerne skrive det i kommentaren. Så kunne det eventuelt være, at vi skulle prøve at lave en edition herinde fra Fortabt, hvor at vi jo også, han har sagt, undersøger hacker og banner, han har sagt. At vi har, report, molotov, test. Så får jeg sådan en rapport her. Så hvis I laver det der med slash rapport, eller report, og så vælger en persons navn, og så bagefter skriver, hvad det er. Man kan ikke lige skrive hack, fordi at, det kan man ikke lige. Men alt muligt andet kan I lige skrive, det er, fordi vi ikke gider have folk, at skrive hack i chatten. Altså. Så man bare alt muligt andet kan man godt skrive, så man kan godt reporte folk, han har sagt. Bare skrive fly hack, eller fly, eller speed, eller et eller andet. Så kommer den igennem til os. Så... Yes, og så hvis vi ellers har tid, så kigger vi på spilleren. Men det tror jeg egentlig, det var alt for den her video. Mange tak, fordi at du derude så med. Du er en excellent dejlig freak, når du sidder og ser med hele vejen til slutningen her. Det blev en lidt lang video, og det håber jeg, det går. Og så vil jeg se, om jeg kan få min mus opladt til næste episode. Gør det godt, alle mine dejlige freaks. Hej.